du lige en, der vil stille et spørgsmål og har svar på det. Det skal jeg prøve, om jeg kan. Jamen, jeg spænder lige det her op samtidig, for det er varmt herinde. Men nu har vi været igennem anden heat, tredje heat, og det gik i hvert fald bedre end det første, det kan jeg sige, fordi det første var sgu let med højt, der missede 2 gearskift, det vender man sgu ikke nogen først frem med det er jeg nødt til at sige. Jeg tager det hjælp med her. Men det er jo en fandens fin bane, vi kører på. Det vil sige, at en rigtig god strækning inde i skoven, og der asfalten er ren og fin, og ingen grus. Så der er jo alle muligheder for at gå stærkt, men og halvstærkt går det også, men det er der sgu andre, det gør, det må jeg konstatere. Så der er ikke andet for end at hænge i, og så se, hvad slutresultatet bliver. Jeg hørte det går bedre, men jeg er knap nok kommet i mål. Jeg er ikke kommet ud af bilen endnu, men det føles sig til at gå bedre. Men vi ses på Sjælland om 3 uger.